Det er easy. Det er rigtig easy. Det er rigtig easy. Så bare du sit. Kom lidt tættere på hinanden. Jeg tror, du skal komme lidt længere indad. Sit. Du får slukke kval den der. Tag vi lige bag Asa. Sit. Ja. Sit. Sit. Så er I der. Kan I sige smil til hundene? Nå. Okay. Er I klar? Yes. Er der flere, der tager billeder forhåbentlig? Kig op nu og smil. Jeg rykker. Tag lige et stykke til. Ja. Bare du sit. Sit. Okay, så tager vi lige på det så. Elisabeth, så får I nu styr på hende. Sådan. Min mund. Sådan. Godt, dygtig. Nu har vi styr.